smart, det der! Hurtigere! Ja, sådan der! Jeg tager drej for helvede! Sæt farten lidt ned! Sådan, ja, det er godt! Hvad end du gør, mor, så ikke brems, fordi så smadrer han op i bilen. Ja, sådan lige der! Woohoo! Med fart på nu lige der! Gas op! Gas op! Gas op! Ja, ja, det er godt! Gas op, mor! Vent lidt, der kommer en bump nu! Gas op, mor! Gas op! Gas op! Gas op! Woohoo! Ja, gas op! Mor, rolig, sæt bare dig ud af, siger han. Ej, jeg vælter af! Mor, stop! Yes, sir! Skal du prøve, mor? Du kan da sagtens køre bil, Linnea.